Santa, tell me if you're really there. Don't make me. Det er den 4. december. Hurra. Nå, jeg må hellere sige min idé til pigerne. Man må jo håbe, de kan lide min idé. Hej, piger. Hej. Piger, jeg har fået en mega god idé. Er det, Emilie? Det er, at vi måske kunne lave sådan noget julenød, hvor vi lavede en tur, og så kunne vi holde sådan noget kaffenød, hvor alle mulige mennesker kommer sammen. Og så kunne folk nu næsten klappe den. En sygt god idé, Emilie. Kom, lad os gå i gang med. Piger, bliver det ikke svært at anskaffe alt det der kakao og alt sådan noget? Det kan jo godt være, men vi kan spørge Maria, om hun har noget. Hun er jo trods alt min mor. Spørg Maria, men skal Katrine ikke også være med? Jo, vi bliver nødt til at invitere hende, så hun ikke bliver holdt udenfor, men ja, lad os bare gøre det. Det kan jo være, hun er sød. Piger, skal vi ikke give pligter til hinanden, sådan der er nogen, der gør det, og så er der nogen, der gør det? Jeg skal nok tildele ting, folk skal gøre. Okay, Emilie, du sørger for, at vi får kakao og kage og sådan noget. Jeps, det er så fint. Og Frida, du må meget gerne begynde at sådan, ja, gøre alle bokse klar og sådan noget. Og jeg skal selvfølgelig nok sørge for den der ting til rideturen. Det kan jeg godt sørge for. Og Mia, du sørger for at finde gæster. Hanna, så kan du jo måske sådan, når der kommer folk, så kan du sådan præsentere dem og sådan noget. Og så ellers kan du jo bare hjælpe nogle af os og sådan lidt, ja. Det lyder godt. Nå, lad os gå i gang. Ja, det bliver så fedt.